Ja, nice! Hvad fuck er det der? Det er ikke særlig tydeligt, hva'? Han rammer mig sgu i luften. Jeg har startet en record. Malve, de skulle klare. Det kunne hvis han får nok reports. Ja, jeg skal bare have 10. Hvis han får 40 kills, så kan han automatisk komme ind i Nova. Det når han jo ikke på en runde der. Det er fordi han ikke tog fra starten af. Så kommer han ikke op på de 40 kills. En på blå tog. Ja, one hang. Det er inde i smoken. Ja, så kommer han ud på op, det gør han der. Han ved da også lige, du er der, det kan jeg da godt se, hans lille fucking hack. Ej, det er så klart. Jeg forstår ikke, hvorfor man gider hack. Jeg vil på også bare det andre. For briefing vil jeg sige. On range, ved det. Han har sgu da haft den i 3 timer. Hvordan kan du se det? Steam. 4,7 timer har spillet til Sko i. Ja, jeg var lige lobby også, det klarer jeg. Jamen, jeg gider ikke spille on Prime igen. Nej, det kan jeg godt forstå. Det er lidt noget. Det krævede lige et rank up, det der. Candisus. Skal du med? Jeg sidder stadig lige og recorder. Han snyder sindssygt ham der. Ja. Så 2 sekunder, så har du Ja, 2 minutter det er pause. evidence til at kunne sende ind til Valve. Så 5 minutters pause, lige hurtigt. 5 minutters pause, okay. Jeg er ærgerlig med det count der. Og det var en nederen til sådan en kamp under sådan en bot der. Ja, det er irriterende. Man kan bare ikke gøre noget imod. Ikke et skid.